Hos Vipholm Guld og Sølv finder du både det trendy, det klassiske og det rå. Glamorøst og smukt til ham og hende. Til enhver lejlighed. Hos Vipholm Guld og Sølv bliver drømme til virkelighed. Du kan altid finde den helt rigtige gave til dig selv eller en, du holder af. Velkommen til Danmarks største smykkekæde. Vipholm Guld og Sølv.